ad gaden, og døden går med, selvom der ikke er meget død her i Rungsted. Men det lyder sgu lidt sølle, når man prøver at være sej, at det skulle surt at være tilfreds og bo på Villavej. Jeg går som en nære og rapper som en bror. Kasketten er på hovedet, og mine bukser er for store. Jeg går med hud, når det er varmt, når det er koldt går jeg ud. Men det er sgu svært at være sort, når man er lyserød i huden. Så jeg går ned ad gaden, ingen er bange, alle smiler til mig, og åbningstiderne er lange. Jeg ser kugler i huset, det er ikke nok mere. Skal man virkelig være sort for at være nære? Til at sige mig lige, hvorfor fanden har vi ingen skyderi, ingen bandekrig? Vi lever livet trygt og frit, vi hygger os og har det fredeligt. Vi hygger os for hver en pris, vi har et ganske hyggeligt paradis. At være homeboy er råt, men en hjemstavnsknæk. Helt ærligt, det giver sgu slet ingen respekt. Man skulle bo i LA og være nede med the gang. Her kan man højst gå i centret eller snyde i kystbanen. De sorte har det hele, de ved ikke hvor godt de har det. Hvis jeg prøver virkelig hårdt, synes man jeg har været uartig. Men jeg må stikke af nu, de er efter mig du. Det lykkedes, jeg er en skurk, jeg har snydt med SU. Jeg vil kæmpe til det sidste, du ved hvad jeg mener. Jeg lever livet kontant, det er nu eller lidt senere. Jeg er en 24 år gammel homeboy, men som jeg lever nu, bliver jeg ikke 95. Hvorfor fanden har vi ingen skyderi, ingen band?